Yes. Hej. Som miljønørd er det meget godt en gang imellem at se, hvor tingene sker. Og i dag der har jeg fået æren af at komme ud til et økologisk slagtesvinestald her og gå og hygge lidt om dem her. Lige nu der er jeg ved at tømme den der ud. Og der er nogen, der vil æde mine støvler. Yes. Og jeg synes egentlig, det er meget fedt, det her med at være udstanden, fordi normalt så sidder jeg bare på kontoret og laver miljøgodkendelser, men lige nu der jeg kommer jeg ud og ser, hvordan det ser ud, når jeg har lavet en miljøgodkendelse, hvordan det hele det fungerer, og jeg får stillet nogle rigtig åndssvage spørgsmål, sådan at jeg forstår lidt bedre sammenhæng mellem, hvad jeg sidder og laver på kontoret, og hvad der rent faktisk sker ude i udstanden. Så det er mega spændende. Så tager vi lige en tur rundt. De har lige fået strøvelse her. Det er de ret godt tilfredse med. Nogen er mere interesseret i mine støvler.